Her i spørgsmål 6, der skal jeg, det er stadigvæk deskriptiv statistik, men der skal jeg kigge på grupperede observationer. Og jeg skal have et eksempel efter eget valg. Og så bliver jeg bedt om at, ja, og det jeg vil kigge på i den her video, det er middelværdi, varians og spredning. Okay, så jeg finder på et eller andet ordentligt svagt eksempel. Og jeg lader som om, jeg har undersøgt alderen på 200 tilfældige personer. Og jeg siger, det er jo grupperet det her, så jeg slår personerne sammen i grupper. Så jeg spørger, hvor mange er der så mellem 8 og 10 år? Og der var så 20 personer, der var der. Hvor mange er så mellem 10 og 20 år? Det var der 60 personer. Så spørger jeg, hvor mange er mellem 20 og 40 år? Det var 80 personer. Læg mærke til, at det her interval har en anden intervallængde end de andre. Det vil være praktisk, når jeg skal komme ind på det, der hedder histogram i en senere video. At de ikke alle sammen har lige lange intervaller. Nå, anyway. Hvor mange var så mellem 40 og 50? Det var der 40 personer, der var. Jeg kan selvfølgelig gå ind og kigge på de statistiske deskriptorer. Bare lige hurtigt fortælle, at jamen, observationsstørrelse, det var, der var 200 personer, jeg har undersøgt. Og det hyppigst forekommende observation, typeintervallet, ja, det er aldersintervallet fra 20 til 40, der var 80 personer, der var i det. Så skal jeg så have middelværdien. Det vil sige, at jeg skal have gennemsnitsalderen. Og det man jo gør, er, at man tager de 200 personer, så lægger man deres alder sammen, og så dividerer man med 200. Men nu kender jeg jo ikke deres præcise alder, så det er jo lidt et problem. Så det jeg gør i stedet for, det er, at jeg går ind og tager midtpunktet af intervallet. Så det kan jeg jo lige skrive op her. Så midtpunkt 1, ja, midtpunktet af det interval, det er 5. Og her, der er midtpunktet, det må være 15, ikke? Midten mellem 10 og 20. Her er midtpunktet, ja, mellem 20 og 40, det må være 30. Og her er midtpunktet, 45. Og så siger jeg simpelthen, at jamen, der er 20 personer, der i gennemsnit regner jeg med, har alderen 5. Så jeg siger 20 gange 5 plus 60 gange 15. Og 60 personer, der lå i det interval. Plus 80 gange, og de er jo i gennemsnit 30 i det her interval. Plus 80 gange 30 plus 40 gange og 40 personer i det sidste interval, og de var i gennemsnit 45 år. Og så skal jeg dividere det her med 200. Det har jeg regnet ud, og det gør jeg igen det, I skriver de her ting på et papir og giver det til mig, og så spørger jeg, hvad var det nu lige jeg fik, hvis ikke I kan huske det. Og så får man, at middelværdien eller gennemsnitsalderen for de her personer er 26 år. Nå, så skal jeg regne variansen ud. Og variansen, der bruger jeg samme form som sidst, altså i det ikke grupperede tilfælde. Jeg tager hyppigheden, og så tager jeg, ligesom jeg gjorde med middelværdien, midtpunktet i det her interval, jeg nu engang kigger på, og så minus middelværdien, og så det i anden. Hyppighed 2 gange, en parentes, midtpunktet af interval 2 minus middelværdien i anden, og så videre. Hvis jeg nu sætter tal ind, de tal her, hvis jeg nu sætter de tal ind, så får jeg, at der var 20 personer, der lå i det første interval fra 0 til 10 år, så de var jo så 5 år, altså midtpunktet var 5 år, minus 26 i anden, så 20 gange 5 minus 26 i anden, plus 60 gange 15 minus 26 i anden, plus 80 gange 30 minus 26 i anden, plus 40 gange 45 minus 26 i anden, og så divideret med 200. Og det har jeg jo regnet ud på forhånd, og det giver 159. Så variansen er 159. For så at regne spredningen ud, eller standardafvigelsen, jamen, så gør jeg jo ligesom før, at jeg tager kvadratroden af variansen. Så spredningen, det er variansen. Så det er lige med kvadratroden af 159 i det her eksempel her. Og det er 12,6. Ja, og så er der vist ikke mere at sige om det.